Jeg hedder Anne Schwartz Hammond, og jeg er født i Danmark, men jeg har boet i USA de sidste 30 år. Det her er min fortolkning af stendyser i Danmark, og jeg startede med at skære stofferne ud som de her halvcirkler, og da jeg begyndte at sætte dem sammen, så kom det til at se ud som stendyser. Farverne repræsenterer vintermånederne i Danmark, hvor det er meget mørkt, og hvor vi leder efter lyset og venter på, at lyset kommer. Det er mine egne stoffer. Jeg har selv farvet dem, og jeg har også selv quiltet patchworken.